gøre, bare de vender ryggen til dig. Hvor er den der omfart, den er nu bagved dig? Prøv at se, hvad jeg fandt, mor. En helt grøn æderkop. Nu har jeg fra bagefter ved, og lad os op og hjem igen. De sidder og nyder det gode vejr, du. Vi har lunet lidt, ikke?